God aften, og velkommen, velkommen, velkommen. Som til vanlig, så skal jeg lige have kørt mit kamera over på min computer. Eller på min telefon til at arbejde sammen med min computer. Så der går lige nogle minutter. Bup, bup, bup. Og det ser ud til, at jeg har fået min computer med. Hurra! Nå, men god aften alle sammen. Vi giver den lige nogle minutter, så vi er sikre på, at alle kommer med. Og så kan jeg jo også lige se, om jeg kan få rykket min computer bare lidt med over her. Og jeg skal også lige have noget vand og sådan, så... Det er da godt nok lige lidt meget vand i. Nå, pyt. Pyt, pyt. Nu må vi se, hvad det bliver til. Jeg har fundet lidt forskelligt frem. Så jeg glæder mig til at skal få lavet en masse lækkert her. Jeg tænker måske, vi skal prøve at fjerne den herovre. Nej, men den skulle stå der. Den er ikke til gene nogen steder. Og jeg skal selvfølgelig lige have min bakke. Hej Pia. Og hej Henriette. Det er da bare helt okay. Det er da også rigtig hyggeligt, at du vil sidde og kigge med, selvom du er på camping. Det er da hyggeligt. Mine vådservitutter skal vi også det her frem her. Nå, vi propper det hele for op i et glas. Vådservitutter er noget af det vigtigste, når det er, man skal lave mixmedia. Synes jeg i hvert fald. Hej Jytte. Nå, men vi kan da lige tage en tår af vores kaffe og lige stresse lidt ned og sidde og lige og slappe og sådan noget. Og så har fået benene op og hende tilbage og hygge. Og det skal jeg nok så ikke gøre. Men så forlader jeg sgu i søvn. Hvad vi skal rykke om på den her. Selvom jeg har fået nyt arbejdsbord, så synes jeg bare slet ikke, at jeg har plads til noget som helst der. Men sådan er det jo altid, jo ikke? Nå, 1 minut endnu. Det giver den lige lidt tid. Så kan jeg jo lige kigge rundt, om der lige er noget ekstra noget, der skal med her. Og undervælde det hele her. Åh, skulle vi ikke tage nogle af de nye her med? Nu har jeg selvfølgelig ikke lige papirerne i nærheden, de der prøver der. Nu skal det ellers have lagt sammen med det her. Ej, hvor er det dum. Men jeg kan huske noget med det her. Det skulle få en rigtig sjov overflade. Var det ikke det her, der var det en af de andre her? Jeg skal lige se den. Jeg prøver at se, om jeg kan finde den. Jo, det var den her B-Wax. Vi prøver den. Nå, vi er rundet til klokken 8. Og hej Jeanette. Hov, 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 hov. Nu lavede min computer lige et eller andet.
Sådan der. Jeg skal gerne kunne se, når I skriver jo. Nå. Som sagt, så skal vi lave noget med Mix Media i dag. Og vi skal selvfølgelig også lave noget med Vintage Photo. Nej, Vintage Photo. I Vintage Look. Og så var jeg lige en tur i Netto. Og så jeg så de her blade her. Så jeg kom til at tage to. Fordi hendes ansigt, det er jo ret fedt. Jeg tænker, det kan man måske proppe på sådan en her i midten med noget blomsterværk på, eller sommerfugle, eller et eller andet. Men så var der også herinde i bladet, skal jeg lige finde her. Nå. Jeg synes ellers bare, det var her til slut. Min mand har siddet og kigget i det, så han... Ej, han har fjernet min bogmærke nok. Det er også lige meget. Vi tager hendes ansigt her. Det er bare, vi gør med det samme. Vi fjerner lige den anden her. Så jeg har fundet en stencil frem, men jeg tænker, vi skal måske have nogle andre nogen også. Nogle af de nye måske, jeg har købt. Og så jeg har dem alle sammen hængende her, jo. Jeg tænker måske en af de nye, som jeg har købt hos... det der... på Sam. Jeg tænker, det kan vi måske godt bruge. Apply, noget tekst, noget. Nej, det er næsten en af dem her, så. Det ved jeg ikke, det synes jeg ikke, nej. Det er nok en af de gamle her. Ellers skal vi bare holde os til den, vi har taget der, måske. Eller den nye, jeg har fået herfra. Lige finde den her. Den er også lidt fed. Det er med sådan en sjov mønster i. Så går vi, at vi skulle tage den i stedet for. Bare for at lave noget anderledes en gang imellem. Så kan vi lige lægge dem herovre. Nå. Hvis vi starter med at bare lige... min saks her. Der er her. Det kan blive udo. Så vi klipper hende bare lige ud. Ui. Hej Tina. Jeg skal selvfølgelig ikke have det der lime med. Men jeg tænkte bare, nu er hun så brun, så tænker jeg, så kan vi lige så godt bruge hende. Hun har jo en dejlig farve. Dejlig kulør. Det var mig, der var så brug. Jeg tænker bare lige at klippe det her ud her. Måske nok ikke lige den bedste saks at bruge. Fordi den er så stor. Jeg bare sådan her op her. Jeg kommer alligevel ikke til at se det øverste, det tror jeg ikke. Og så har jeg fundet min månedspakke fra sidste måned af, eller den her måned her. Den vi stadig er i, jo. Fra Picturing the World. Der var der lidt tilbage også nede i her. Jeg tænker, det kan også være sådan lidt vintage look. Og så købte jeg dem her ved siden af, jeg tænkte, den her måske kunne vi klippe ud, eller et eller andet. Og noget baggrund her. Men lad os lige prøve at kigge her. Synes I, der skal zoomes ind, eller det er fint nok, at den er sådan, som den er nu? Jeg ved ikke, om det måske er for langt fra. Det må jeg lige prøve at... Og så tænker jeg måske, at vi kunne måske også bare have proppet hende på her, men så bliver det bare hovedet alt for stort, ikke? Men ellers så har jeg også... Kan vi se her?
Jeg har fået sådan en kuvert her. På et tidspunkt. Det tænker jeg måske, at vi kan bare bruge bagbeklædningen her. Det ville måske være bedre i stedet for den her. Det ved jeg ikke. Jo, jeg tror, jeg tager den der. Og så tænker jeg på, at vi skal måske have lidt af skriften herfra. Vi fjerner det her. Så kan vi altså lave en mindre en på et andet tidspunkt. Super. Så gider jeg ikke at skal op og bokse med kameraet her. Jeg skal jo have en taburet hver eneste gang, jeg skal op og justere på det. Det er lidt irriterende. Sådan er det jo. Nu har jeg fået mig et ordentligt arbejdsbord her. Og har dejligt lyst. Sådan der. Kan vi have det her lyse noget af her. Det gør ikke noget, der sidder lidt tilbage. Det kan vi jo bare give noget gesso på. Man skal bare så helst ikke sidde noget løst. Sådan der. Det kunne have været godt, hvis jeg lige havde min skraldespand. Det havde jeg så ikke. Nå, pyt. Vi prøver her. Jeg kan enten sætte den sådan her, eller sætte den sådan her. Det er måske nok bedre den vej. Så tænker jeg måske, at vi skal have noget tekst ind under her. Den her. Den anden vej. Nej, det var den forkerte vej. Det er lige med, hvad vej man skal vende papiret, når det er, man skal pille det hvide af her. Jeg kan aldrig huske det. Sådan der. Så kan det komme herop, eller ikke? Sådan der. God aften, Helle. Så faldt du ikke i søvn alligevel. Eller havde du sat vækkeuret til? Fjerner vi lige det her. Og tænker jeg måske, at vi også lige kan bruge noget af det her. Kom hen og væk. Her. Må undskyld, hvis jeg lige kommer med ind på skærmen en gang imellem. Til at lægge rigtigt den her vej. Jeg tror nok, det var. Hej Susan. Det er bare helt okay. Man behøver heller ikke at være kreativ. Sådan der. Kan vi lægge den der? Måske lidt her. Kan vi lige få noget her også i midten her? Jeg tænker, vi former lige først, og så kan vi... altid bygge til at bygge på og bygge hen. Så vi ligesom har en idé om, hvordan vi gerne vil have tingene her. Sådan der. Lidt op. Ui. Sådan der. Og så hende her. Så fjerner vi alt det her snask her. Nå, men vi kan jo starte med lige at lime det. Og jeg vil selvfølgelig lige finde min lim jo. Den har jeg lagt her. Jeg prøver den her Novo. Og ser om den kan holde til det her. Jeg håber jo lidt på, at den kan. Så vi prøver. Ja, så må vi bruge noget af det der heavy body gel. Nu tænker jeg bare lige, at vi skal prøve at give det her en chance. Sådan der. Og ellers har jeg også
det, jeg har fået en ny limpistol. Og det er første gang, der er en, der virker, og så er den for den der Flying Tiger til en skide 50'er. Og jeg bare har lagt tre, der koster over 100 kroner og 300 kroner. Det er helt sindssygt. Jeg tænkte, nej, når det er sådan nogle gode nogen, eller dyre nogen, så er de jo også pisse gode. Oh, hej. Men den der, den er god. Og så til en syllet 50 kroner. Hej Malene og hej Solvej. Det var da en god idé at få manden til lige at servicere dig lidt. Min mand, han tog på arbejde. Han kan nok ikke lide at være hjemme. Har det været heldigvis af løgn? Det ved jeg, han gerne vil. Han vil helst være hjemme. Men han skal simpelthen møde så tidligt her i nat, så han kunne lige så godt køre ned og gøre klar dernede. Så putter vi den her på os. Sådan der. Hov, der var lige noget, der sad løst her. Det var ikke godt. Helt ud til kanten her. Jo, det vender rigtigt, tror jeg. Jo. Og i dag vil jeg prøve at lave det her helt uden stempler. Hvad siger I så? Helt uden stempler. Men bare sådan noget genbrugshalløj der. Det er jo ganske fint. Jeg kunne jo selvfølgelig også bare lave nogle blomster selv, men det er jeg ikke så god til. Så derfor jeg tænker, at det er nok nemmere at bare klippe dem ud. På et stykke papir. Så har jeg godt nok fået lige på alle fingrene her. Jeg venter lige med hende, til vi har fået lavet en masse ting her. Men jeg tænker, at vi måske skulle lige proppe noget gesso på her først. Jeg har den her heavy gesso, hvis jeg kan åbne den. Hej Jette. Og der har jeg bare taget sådan en pensel her for nu. Så det er bare med at få en masse gesso på, så vi kan få det til at have en god base. Det er altid godt. Så man ikke lige pludselig ødelægger det hele her, når man gør det. Jeg kunne selvfølgelig også bare have taget et lade måske. Men nej, det synes jeg ikke. Sådan. Jeg kan også lige have det her. Hvis der ikke lige, eller hvis der lige er sådan et mellemrum, så kører jeg lige penslen ind under, hvis det er, så man får det med på gessoen her. Det er altid godt. Prøv lige at trække noget af det fra, så man kan bare lige skimte lidt af teksten der. Jeg tror lige, jeg skal have min stol over i dag, ikke? Jeg står lige og bukker mig lidt for meget ned her. Det er ikke så sjovt. Vi prøver lige at sætte mig her. Så. Heavy gasso er meget tykt i det. Det kan ikke bare løbe sådan. Og det lægger en
en tykkere hinde hen over papirerne, hvor det er, hvis du tager en gesso, der er ikke heavy, så den er meget flydende. Og så, ja, det tager lidt længere tid også at tørre, fordi at du skal have et mega stort lag på, når det er, man skal have lavet et eller andet. Men det er jo bare en smagsag. Jeg kan rigtig godt lide at køre med heavy. Fordi det har jeg stort set gjort for dag 1, og så har jeg prøvet den almindelige. Og jeg har også købt den ned fra Netto af. Men jeg synes bare, at de er for flydende. Alt for flydende. Men en god ting er altid at have en grunder på, når det er, du laver noget. Sådan der. Hej Lone. Så er vi lige ved at være der. Så kan vi lige tørre den en gang med pistolen her, skulle jeg til at sige, med et heating tool. Jeg skynder mig lige hurtigt at proppe låg på den her. Sådan der. Og så skal jeg have en bådserviet. Tør lige fingrene af her. Og så lægger jeg lige min pensel ind i vådservietten, mens jeg lige laver noget andet. Og det får simpelthen, at den ikke tør ind. Det var et super godt trick, jeg lærte af en scrapveninde. Nå, jeg løfter lige den her, og lige tørrer min plade lige hurtigt. Så kan den også lige lufttørre lidt. Bare lige sådan, så vi får noget af alt det her snask af her. Så. Og så kan vi lige prøve at tørre den lidt. Jamen velbekomme. Det var godt, den kom frem. Hvis man skal være sikker på, at den er helt tør, så kan man næsten se, at den får sådan lidt en mat overflade. Hvis den skinner, så er det fordi, den stadig er ud. Hvis det er den her, man bruger her, ikke? Sådan der. Og så kan jeg lige se, at den begynder at løfte sig her. Det var ikke så godt. Så tager jeg bare lige noget glas i Ascent. Det er også noget godt lim. Det er lidt længere om at tørre, men det fungerer. Når man så også har proppet gesso på, så kan du proppe alt muligt farve på. Hvis du så ikke er tilfreds med det farve, som du har, så kan du lige tage en vådserviet og lige tørre det af. Der vil selvfølgelig sidde noget nede i hjørnerne og krogene og sådan noget, men så bliver det meget afdæmpet. Så det skal man lige huske, når det er. Jeg kan godt nok gå ned under her. Jeg tør lige her. Jeg skal selvfølgelig også bare lige tage en klud, så det bliver nemmest. Nå, det bliver et viskestykke, kan jeg se. Jeg vil have vælt det hele hårdt. Sådan der. Så er den ikke rød nede i bunden. Men det er da rigtig flot i virkeligheden, Lone. Nå, nu skal vi så se her. Vi skal have hende dulledrejen her på os.
Men jeg tænker, vi skal jo nok også have noget stencil på, men den er godt nok lille, den her. Skal vi ikke prøve at bruge et af de store, jeg har? Det hænger over på min væg. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde dem her. Kan du fange dem? Jeg har nogle lidt større nogle her, nemlig. Det er måske en bedre idé, at vi bruger dem. I stedet for den her lille bitte en, så tager det godt nok lang tid. Men okay, hvis man har tid nok, så kan man jo bare gøre det jo. Nå, lad os se. Jeg har alt muligt sjovt her. Noget med blomster. Ej, det tager også en evighed at få på. Og isbjørne og alt muligt her. Jeg tænker måske bare, at vi skal tage den her. Jeg tænker, at vi måske kan finde et rent hjørne her. Så. I starten, da jeg lavede alt det her, der var jeg ikke så god til det der med at, at ordne mine stencils. Nå, skal vi se, hvis vi lægger hende her. Kan vi se, kan vi den rigtige side op af. Hvor er nummeret henne? Den her, den er fra Søsterne Grene, eller Green, eller hvad det er, man udtaler dem. Jeg tror, hvis vi lægger en sådan her. Eller måske skråt. Nej, vi kan tage lidt af gangen. Sådan der. Så tager vi noget modeling paste. Og det er noget mat noget. Nå, ja. Ja, den er rigtig flot. Nå, skal vi se her. Skal vi bare passe på, at det ikke løfter sig. Det er det, der er rigtig irriterende. Det er jeg rigtig god til at få det til. Det er sådan lidt ligesom en væg-agtig, det her. Der var lige en flue. Måske skal man bare holde den flat ned, den her spartel, og så lade være med at køre for meget på siden. Det har måske også noget at sige, det ved jeg ikke. Kan vi prøve at løfte? 1, 2, 3, vi løfter. Wow! Se, der det blev flot. Den er lige hernede. Sådan. Og så prøver vi også lige her. Den står dumt, den her. Væk med lige ting her. Måske vi kan lige prøve at proppe lidt her også. Sådan. Det er altså rigtig sjovt det her. Jeg elsker simpelthen at lave noget med mixed media. Det tror jeg nok I alle sammen har fundet ud af. Og så skal I huske, i morgen er det jo altså sidste chance I kan være med til at være med i den sidste konkurrence der er i den her måned her. Det er det album, hvor det er, man skal lave med kuverter. 8 stykker kuverter. Og så skal det have et tema. Og temaet, det er eventyr. Og jeg er ligeglad med, om man tager det fra internettet af eller noget. Du skal bare have lavet det som et lille album. Og videoen, den er derinde. Inde i gruppen her, så det er bare med at komme i gang. Sådan der. Åh, oh, det ser godt ud. Kan lige prøve at se, om vi kan få noget af resterne af her. Det kan vi ikke her, tror jeg. Så hvis jeg rykker den lidt længere ud af, måske. Og præmien, det er det album, jeg har lavet på filmen.
Samtidig med det, så er der også et hemmeligt stempel fra for Gitte, hobbyboden. Hun har sponsoreret et stempel. Og det er vi rigtig glade for. Tusind tak for det, Gitte. Sådan der. Så. Kan vi også lige have lidt heroppe så også? Bare fordi vi kan. Hvor er vi henne vi her? Bare lige en lille klat her. Sådan der. Så. Og så skal man lige selvfølgelig lige fjerne det ud fra kanterne af her. Hvis man tørrer det her med sin varmepistol, så skal man endelig passe på med at have sin varmepistol der for længe på samme sted. Gør man det, så kommer der simpelthen sådan nogle bobler. Og hvis du bliver ved med at holde dig, så bobler det så meget op, og det sprøjter. Og når det sprøjter, så er det som regel altid up in your face. Altså lige i ansigtet. Det har det altid gjort på mig. Nu har jeg prøvet at se, hvor længe jeg kunne strække den for, at den ikke skulle boble. Og det drejer sig faktisk kun om et halvt minut. Så pas endelig på. Og ikke engang et halvt minut. Det kommer an på også, hvor tør den her er. Så pas på inden for ja, nogle sekunder, vil jeg sige. Det er bare lige sådan, man kører henover, og så tager man næste og næste. Eller så kan man bare køre rundt sådan her. Jeg lægger lige den her væk et øjeblik, fordi så begynder man lige hurtigt at tørre den her af. Det er godt, jeg nu kan. Det er bare med at få det renset med det samme. Men jeg har stadig ikke nogen skraldespand. Pia, det skal jeg huske. Det kommer derop i. Ærgerligt. Hej Maja, det er længe siden jeg har set dig. Er alt vel hos dig? Kan vi se her. Jeg lige har taget pladen også af her, og så lige kører det en gang til. Og så smider vi den ned på gulvet her. Der kommer hunden ikke og tager det. Det ved jeg. Fordi så skal de forbi mig først, det kan de ikke. Jeg er sådan lidt småtykke her i familien. Ej, men hunden er kun lidt småtykke, fordi jeg ikke har fået dem klippet endnu. Og jeg har bare så meget dårlig samvittighed over det. Fordi de begynder at få lidt knuder i pelsen, desværre. Så her i weekenden, der står den simpelthen på at klippe hunden. Så godt jeg nu kan. Vi tager lige af her. Jeg tager lige den her. Vender den rigtige vej her. Sådan der. Jeg tænker lige meget, hvordan vi vender den jo. Så skal I bare se, så tørrer jeg den bare lige en lille smule. Og så lægger jeg den her væk. Og så finder vi nogle af de materialer, som vi så skal bruge. Og bare se her. Hun kommer til at ligge lige herinde i midten her. Det bliver rigtig flot. Nu har jeg også lagt sådan noget her frem her. Noget rispapir for Tim Holst. Det er nogle rester, jeg har. Og så købte jeg det her hos BB Hobby. Også på Sam. Det er også noget rispapir-agtigt noget. Jeg vidste ikke rigtig, om hvad for noget jeg ville bruge. Jeg har taget lidt forskelligt frem her. Der var bare lige en ordentlig kant på. Sådan der, så tager vi bare lige lidt. Jeg kan bare se, hvordan teksten også kommer frem i her. Det ved jeg faktisk ikke, om I kan se. Det tror jeg faktisk ikke, I kan. Hvis vi nu tager den op her, så kan I nok godt se det, at der stadig er lidt tekst fremme. Øj, hvor blev det gråt udenfor.
den lige ned her. Der danner sådan noget kondens nede under, når det er, at man har sit arbejdshalløj her ned på en glasplade. Så kommer der automatisk sådan noget kondens noget ned, og det er lidt øv. Nå, vi lægger lige den her væk her. Så hvis vi lige lægger hende her, så har jeg fået sådan en, hvad hedder det, en månedspakke for My Creative Scrapbook. Scrapbooken, eller scrapbook.com. Jeg skulle se, hvad det var for noget. Og der tænker jeg, at der var også alt muligt nede i. Vi måske kan bruge der en masse blomster i hvert fald. Og alle mulige papirer også. Det er godt, at vi kunne bruge den i stedet for Picturing the World. Og så fulgte også sådan en her med. Og det sjove det hele, det er, da jeg købte det her sæt her, eller ikke lige det her, men jeg blev skrevet op til at få en månedspakke i februar. Jeg betalte for pakken, men hørte ikke noget. Så i sidste måned, så bad hun også om lige at få til portoen. Så sagde hun, så får jeg da så min månedspakke i starten af maj. Nej, nej. Jeg har først lige fået den her i sidste uge. Så ja. Og så her, der er en masse. Der er også nogle små... hvad hedder sådan nogle? Rammer hedder det. Og rigtig fede blomster også. Jeg tænker, vi kan bruge noget af måske lidt forskellige tekster. Er der også blomster. Og det er primært Prima Marketing ting, man får her. Der er lige den her også. Det er noget nyt noget, der hedder Jen Hartfield. Men alt sammen kan altså også købes. Og ellers, hvis der noget er det, I bliver interesseret i, så kan I altid spørge Gitte for hobbyboden, om hun har mulighed for at få det hjem. Hun er rigtig, rigtig sød til at bestille varer hjem, når det er, at man lige brænder for at få et eller andet. Det ved jeg i hvert fald af erfaring, så det synes jeg i hvert fald, I skulle gøre, hvis I ser et eller andet, der, hvor I bare tænker, åh, det ser godt ud. Nu prøver at se, der er sådan nogle brune blomster i her. Eller vintage lookalike, hvis man kan sige det her. Og her også. Jeg skal prøve lige at komme lidt højere op, så I rigtig kan se den. Se her. Nogle flotte blomster, ikke? Og så er der sådan nogle her også. De er ephemera. Og så er der et stempelsæt med. Og så er der sådan nogle, man kan prikke ud. Jeg tror lige, jeg skal have rullet op i noget BB Hobby. Nå, men det er godt, du er her nu i hvert fald, Maja. Det lyder ikke godt, Henriette. Har du også langhåret hunden, eller hvad? Eller er det kat, eller... Jamen, de er også rigtig søde nede ved BB Hobby, helt sikkert. Der har jeg købt nogle forskellige produkter, da jeg var dernede. For eksempel det der med krakeleringspaste. Der købte jeg jo 5 forskellige slags, og troede, det var noget helt nyt på markedet. Ja, så er det sådan noget, der har eksisteret i 2 år. Men det er så først, de kommer til Danmark nu, og det er jo så fedt nok. Nå, vi skal lige tilbage til alt det her. Den her pakke, Jeanette, den er fra, kan jeg lige tage den her? Eller bare så her. Jeg kan lige tage den her op, så I kan se det. Der står også selve hjemmesiden. Hun hedder Pam Angel, mener jeg, eller noget i den stil. Jeg tror nok, I kan se den her, jeg er ikke sikker. Jeg prøver lige at holde den et øjeblik, så jeg også lige kan se det på skærmen. Det kan I. Kom lige en pegefinger med i vejen. Men det herfra i hvert fald. Okay, Henriette. Min dreng, han er en shih tzu. Og min pige, hun er en blanding af havanese og en bichon havanese og en shih tzu.
Så det er da lidt sjovt. Det er sådan nogle dejlige hunde, altså. Men hun er da godt nok legesyg i forhold til ham. Jeg er da så færdig. Nå, de ligger lige i blomsterne af de her. Og så var det simpelt med. Jeg lukker øjnene, vi skal ikke puste dem af det. Nå, lad os lige se, om vi kan finde et eller andet blomsterræs, vi måske kan klippe ud herfra, som vi kan putte på hende. Og måske noget mere baggrund. Der var to papirer. Jeg er god til at få det til at hænge sammen her. Og den var fed, den her baggrund. Den tror jeg lige, vi skal have her. Nej, der er med kaniner på. Der kommer jeg til at tænke på Nadia fra NN, eller NHH. Hun elsker kaniner. Nej, den vil jeg gemme til hende, tror jeg. Den skal hun have. Så tror jeg, hun bliver glad. Jeg var jo så heldig at få æren af at hilse på hende i går. Så kom hun hjem til mig, og vi fik det. Det var dejligt. Hun er sgu en dejlig pige. Nå, der er også noget for 49 market, kan jeg se her. Det ser da også meget godt ud. Lidt lysrød i. Okay, der kom der godt nok lige en fed blomst der. Nå, lad os lige se, hvis vi lige lægger det her væk her. Det skal vi i hvert fald ikke bruge. Jeg kan lige lægge posen her nede på gulvet også. Hej Lisbeth. Dejligt også at se dig her. Vi tager lige en tur og gør den her. Jeg tænker lidt, det her det måske bliver for lyserødt. Og det gør det her altså også. Så det lægger vi lige væk her, og så tror jeg altså, vi tager den her. For Picturing the World. Det var fra add-on-kittet. Og jeg har da også noget, der er allerede klippet ud. Det kan vi da også lige prøve at kigge på her. Der er også lidt blomster og lidt af hvert her. Det kan man måske også bruge noget af. De her lange nogen her gider vi ikke kigge på. Og har lidt den her snor. Men det her, det er sådan en beige farve ostelæret cheesecloth. Men sådan meget kraftigt i det i forhold til det, jeg har. Men det er fedt nok. Nå, så gør vi lige sådan her. Så kan vi også fjerne de her firkantede her. Og en dør. Nå, lad os lige se, hvad vi kommer op på her. Lad os se. Og der var flere af de her lange halvøjer. Jeg gemmer altid dem her, når det er, jeg klipper papirerne af. Eller skærer papirerne af. Fordi der står altid et eller andet sjovt, eller så er der et eller andet sjovt med mærke eller noget. Skal vi se. Den der gider vi i hvert fald ikke at have. Det er noget akvarelpapir. Nej, det er det der læderpapir. Sådan med her. Det her gider vi heller ikke. Krogstør vi lige her hurtigt, så vi også kan komme videre. Nej. Ja, oh, nej. Jo, det kan vi måske godt. Måske. Vi lægger lige det her væk også. Ja, det her er bare et stykke et eller andet. Jeg gider ikke noget med noget grønt på. Vi har en blomst her i hvert fald. Og en fjer. En pære måske. Der står noget med 50. Er der nogen, der snart bliver 50 år? Jeg har lige nogle år tilbage nu, før jeg bliver 50. Altså, ja, der er lidt at vælge mellem her. Det er super. Kamera. Og uger.
Hvis dem af jer, der kender mig, I ved her, jeg elsker sådan noget med uger og de der rå ting der. Men nogle gange må det også godt være lidt fimset, som jeg plejer at kalde det. Ikke at det er det. Lad mig se, en bingo bango. Den kunne også være sjov at have på her. Og et kamera, nej. Jo, det kunne faktisk godt være lidt sjovt. Egentlig. Ikke det kamera. Det her. Et blomster. Skal vi se her. Ikke en skrivmaskine, det gider vi ikke. Ikke grønne blomster. Og så gerne i den her. Sådan der. Og så er der også lige noget her på. Sådan der. Så tror jeg, vi har prøvet at fjerne alle de der nips ting der. Så kan vi lige lægge dem herud. Her. Sammen med hende. Ja, nu kan godt gå den her til. Og herop til. Lad os se engang. Hov, der var også en lille dims her. Nu kunne da godt lige få sådan en blomsterranke her. Hvad har vi på bagsiden? En hvid dør. Og hvis det ellers var en film, jeg havde optaget i forvejen, så ville jeg sagt, I kan bare spole. Men det bliver lidt svært for jer. Men er der ikke en, der kan fortælle en røvehistorie imens? Jeg er ikke så god til røvehistorier. Sådan der. Hvad er det, der sker på lørdag, Henriette? Jeg skal altså lige have en mindre saks. Den er godt nok lidt for stor til min her. Sådan der. Jeg skal nok skynde mig med at klippe ud her. Men det skal også være pænt. Og så kan vi jo lige ordne vores kanter. Så. Jeg er jo ikke ligefrem den bedste til at klippe jo. Men jeg øver mig hver dag med at sidde og klippe i ting. Fordi det der med at klippe lige, det har jeg opgivet. Det ligner altså et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Jeg er bare ikke god til at klippe. Eller træne lige. Men det er jeg også blevet lidt bedre til. Jeg sidder over og laver bullet journal, og jeg skal holde kursus her i weekenden. Jeg har lavet alt klar til lettering kursus, og jeg er i fuld sving med at lave til bullet journal. Og der sidder jeg og tegner de der streger i hånden. Det er ikke altid lige, men ja. Jeg vil prøve at vise til, at man kan godt gøre det, uden at man behøver alt for mange materialer. Selvom jeg har været ud i det med næb og kløer, og jeg skulle bare have det hele på en gang. Men det gav jo så resultat i, at jeg lige pludselig blev scrapper. Så det er jo kun godt nok jo. Og bliver du på lørdag? Nøj,
Jamen, stort tillykke med det. Så sender jeg en lille fødselshilsen til dig. Det kan nok nå at komme hjem til dig om lørdagen, hvis jeg sender det med det der ekspres noget der. Så kan jeg sende det fredag morgen. Nej, jeg har ikke fået bare cookies. Jeg gør noget, der er meget nemmere. Jeg laver nogle muffins. Nogle rigtig lækre muffins, der tager ingen tid heller at lave. Også fordi så vil min mand også gerne lige smage en eller to. Så sagde jeg til ham, det kommer an på, om damerne de spiser det hele. Så ah, du gemmer lige en til mig. Men det ved man jo aldrig, man gør. Men de der cookies her, er der ved mig svej, mand. Det var jo et helt måltid, når det var, man havde spist tre. Jeg kunne i hvert fald ikke spise aftensmad, lad mig sige det sådan. Jeg sad og stak lidt i det. Men hold fast, de smagte godt. Men som du selv sagde, det var, at de har lige fået nok i bunden. De er lidt hårde. Men det gør ingenting, når man smager på det. Fordi det var virkelig himmelsk. Jeg har ikke selv bagt cookies i 4 år, tror jeg. 5 år efterhånden. Men med den der opskrift, den var også rimelig nem. Så det kunne jo være, at jeg laver en blanding. Men nu må vi ikke røbe det hele, fordi jeg ved, at der er nogle af dem, der sidder og kigger med her. Det er nemlig rigtig Lisbeth. Og der må man sige, at du har i hvert fald rykket dig angående din tegning. Er du så færdig? Cartoon, go home, altså. Er du ved mig, du er bare dygtig. Du må snart til at få lavet nogle stempler med det der, så jeg kan købe dem. Så jeg kan bruge det på nogle af mine ting her. Det bliver du nødt til, Lisbeth. Sådan der. Der har vi da i hvert fald en. Jeg vil se, om det passer nogenlunde. Prøv at se. Ja. Det ser da meget godt ud. Jeg vil ikke det her op. Det skrald i hjørnet. Ikke helt. Det er da ikke skrald. Husk nu, sådan nogle her, der er altså ikke skrald. Dem kan man altid bruge. Skal vi lige tage en mere her? Jeg vil se en lille en måske. Jeg vil have fundet i mine fingre. Måske den her, den var meget sød. Det lyder godt, Lisbeth. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig også til at se din farve. Nå. Og måske en lille en mere her. Der er en lille bitte bitte en. Der er også en lille her. Ja, så den her også. Så er jeg snart færdig med at klippe. Jeg lærte jo også et trick på et tidspunkt med, at man skulle jo ikke gøre sådan her, når man sidder og klipper. Så skal man huske at have saksen, og så skal man sidde og dreje den med den anden hånd. Det skulle gerne gøre det lidt nemmere, når man sidder og klipper. Jeg sad og så det med en amerikaner. Jeg sad og klippede rigtig, rigtig mange ting. Hun fortalte også, at hun havde fået en masse knuder, fordi at hun havde siddet og klippet alt det ræs der.
Og så var der en, der skriver i chatten, at prøv at lade være med at dreje hånden med saksen. Men bare gør det med selve papiret her. Jeg synes bare, det er svært en gang imellem. Men, sådan er det jo. Jeg gider ikke de der små nogen der. Nu klipper lige væk her. Jeg tror også, at vores baggrund snart er ved at være tør. Det var dejligt. Så vi kan komme videre i teksten. Jeg øver mig stadig i og skal prøve at lave filmen kun på en times tid. Med det her, men det tager altså lidt længere tid nogle gange desværre. Da man ikke helt selv er herover det. Og så kigger min lige væk, og så vupti. Så klokken bare mange. Ej, det har jeg slet ikke set, Lisbeth. Det er bare fordi, jeg ikke bruger Instagram så meget lige i øjeblikket. Ej. Du må godt lige sætte et link op her i til din Instagram. Det må du meget gerne. Hør lige det, damer. Lisbeth, hun har sat en giveaway op. Hun laver akvarelfarver. Og hun er smadret dygtig. Og meget inspirerende. Så kom endelig med et link, Lisbeth. Det er nemlig rigtigt, Lisbeth. Ej, Jeanette, undskyld. Tiden den drøner bare fuldstændig. Tju, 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 siger det. Men det var godt, Lisbeth. Så kom linket. Gå endelig ind og kig, de damer. Og her, hvis der sidder nogle herrer iblandt. Det er godt nok blevet mørkt herovre. Jeg tror så, at jeg skal have en ekstra lampe stående herovre. Og noget ekstra lys. Så. Jeg vil lige være færdig med de her blomsterræs her. Men bare se, man behøver slet ikke alt muligt vildt og voldsomme ting for at kan lave det her. Det er jo bare at genbruge, hvad det er, man har derhjemme. Man behøver slet ikke gå ud og købe alt muligt. Jeg har også set en masse andre amerikanere, noget der har lavet deres egen gesso, og de har lavet også deres eget modeling paste. Der må jeg sige, der springer jeg fra. Det kan jeg simpelthen ikke magte, at jeg skal sidde og lave alle tingene selv. Men sådan et ark papir her, jeg mener det kostede 10 kroner eller sådan noget. Du kan da få rigtig mange blomster ud af det. Og lad os kigge i gamle ugeaviser og alt muligt. Der ligger også blomster i og... Jeg skal for eksempel ned på biblioteket og låne en botanisk have bog for at kopiere nogle af dem, så jeg kan bruge dem i nogle af mine projekter. Det er jo tilladt. Man må bare ikke sælge. Det skal man jo så lige huske, når man laver sådan nogle ting her. Man må ikke sælge tingene, hvis der er copyright på. Ligesom når man køber kinavarer, det må man faktisk heller ikke sælge videre.
Ja. Jeg har gjort det på et tidspunkt. Men nu har jeg ikke så mange kinavarer tilbage. Dem jeg har, dem giver jeg lidt ud af. Så. Jeg er lige ved at være færdig med at klippe klister her, skulle jeg til at sige klippe. Det er også svært med at se blomsten her, fordi baggrunden den er helt ens med selve farven på blomsten. Man kan lige se, at der er noget skrift. Sådan der. Tada! Prøv lige at lægge den her væk her. Så tager vi lige vores... Hov. Det var ikke helt tør i hvert fald. Jeg fik det lige noget på min tommelfinger. Det er også sjældent, at jeg er på Instagram. Det meste det er her på Facebook. Også fordi jeg ikke har så mange følger. Så jeg kan ikke lave live på YouTube. Men det skal nok komme på et tidspunkt. Vi har ikke så travlt her. Så lægger jeg bare nogen op på YouTube en gang imellem, så I kan gå ind og kigge. Jeg prøver lige at se, om jeg kan varme det her lidt og tørre lidt bedre. Jeg følger dig begge steder, Lisbeth. Men det ved du jo. Så tager vi nogle ting her. Hej Lenny, og velkommen til også til dig. Det lyder da hyggeligt, at du sidder og klipper. Jeg er i gang med at lave en baggrund her med en sød pige, som er på forsiden af Netto-kataloget. Eller ikke katalog, det er den der kiwi-blad, tror jeg det hedder. Er det ikke sådan, det hedder? Nej, Lime hedder det. Det er den her. Det er et gratis magasin, der er i Netto. Så der er... 20 stjålet hende fra. Nå. Så tænker jeg måske, at vi skulle prøve det her embossing her. Og lægge den ud i siderne her, tænker jeg. Det kunne da være lidt fedt, hva'? Så jeg skal lige have noget sværte her. Der er lige her. Oh. Jeg har lige købt en ny en, fordi at jeg har fået farve på begge mine. Så. Det er ikke så godt. Nu har jeg købt mig en ny, så den prøver jeg kun til, når jeg skal stemple direkte ned på et stykke papir. Jeg har lige en hjørne her. Så det bliver vådt under, det er så irriterende. Lægger vi bare lige klæder ned under. Sådan der. Lægger vi den der væk. Okay, det lyder da også spændende, at du laver live. Du må lige se til, når det er, du gør det, så... Jeg ikke lægger mit live oveni. Det er noget papir ned under. Ej, hvor det kører godt her. Hvad har vi? Jeg har bare lidt her. Her. Et stykke karton her. Putter bare det her på her.
Sådan der. Så varmer vi lige det. Hvad jeg lige skulle fjerne det her, så jeg ikke får puttet det på papiret. Det er ærgerligt. Så der kommer ikke så meget splatteri her fra min side af i dag. Der kommer lidt, tror jeg. Måske. Det får vi lige at se. Bare se en fed effekt her, det har. Det bliver sådan helt skinnende. Nå, vi skal også lige have noget over på den anden side her. Ja, du må godt sætte linket op til din Facebook-gruppe herinde også. Det er okay, Lisbeth. Sådan. Og det ligner bare sådan noget honning, der ligger i klumper. Det er så fedt. Jeg får helt lyst til at spise en Toblerone. Med de der honningstykker deri. Jeg vil lige tage ham på her. Vi kan prøve at se, hvordan det forvandler sig her. Hvis vi kommer herop, hvis man overhovedet kan se noget heroppe egentlig. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Det er, hvordan det bare smelter. Det ser så sjovt ud. Jeg skal lige have lidt mere end almindelig embossingpulver. Jeg ved ikke hvorfor, men det er nok fordi de ligger i de her store klumper nede i. Jeg ved det ikke. Det skal jeg ikke kunne gøre mig klog på. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg håber, I kan se det. Åh ja, det tager lidt længere tid, end hvad jeg lige havde håbet. Men sådan er det jo. Nu synker min stol. Så sidder jeg startet på gulvet. Det er sådan en gammel stol, jeg har. Jeg har arvet den. Så går den sådan dunk, dunk, dunk. Kan I høre det? Dunk. Siger det bare. Eller klunk. Og det lyder da rigtig spændende, Lisbeth. Det glæder jeg mig til. Det glæder mig rigtig meget til. Hvis der er nogen af jer andre, der også laver noget på YouTube eller Facebook eller et eller andet, så må I gerne sætte et link op i dag herinde under filmen. Eller her i filmen. Det må I meget gerne gøre. Det er okay i dag.
lige også lige noget herop for oven. Det er meget svært at holde på her. Ja, det er så irriterende, Solvej. Jean, han er slet ikke hjemme i dag, Lenny. Han er jo begyndt at køre ude igen. Så han er kun hjemme i weekenderne, men han er jo taget på arbejde i dag. Her i eftermiddag. Fordi at han skulle... Han skulle... Møde meget tidligt her i nat. Desværre. Så det er ikke så meget, vi ser til hinanden mere. Men så er vi jo bare tilbage i det gamle rytme jo. Så rammer vi lige også i det her. Så han får bare en masse pålæg med, og så har jeg lavet en stor portion spaghetti kødsovs. Som han så får lov til at tage med på arbejde. Han har sådan en mikrobølgeovn i hans lastbil. Og så sidder han der og hygger med sit spaghetti kødsovs i lastbilen. Men han kom der hjem i går. Så det var dejligt. Jeg havde jo håbet på, at han skulle have mødt lidt senere i morgen, så han kunne sove hjemme, men sådan skulle det ikke være i dag. Ærgerlig, ærgerlig. Så. Jeg vil lige være færdig med det her. Kunne godt være, at man skulle have stemplet bare lidt. Nej. Nu må jeg stoppe. Ikke noget stemplet den her gang. Jeg synes ikke, han er mere hjemme, når han er hjemme. Det er godt nok sådan at sige. Fordi så har vi 117 ting, vi skal have gjort jo. Også fordi jeg kan ikke så godt handle alene. For det første er jeg dårliggående, for det andet så har jeg lidt angst. Det er heldigvis blevet lidt bedre, men den er der stadig, desværre. Nå, nu ser det sådan her ud her. Kan vi lige have den sådan, som vi havde sat den til at starte med? Sådan der. Så skulle jeg lige have mine stoler på plads her igen. Kan vi simpelthen ikke komme ind her? Wait. Lad os se, hvad det er blevet til. Vi har den søde pige her. Totalt smuk kvinde. Og så har vi sådan en her blomst her. Jeg tænker, vi skal have heroppe. Og så kunne vi måske... sætte det sådan her. Ja. Det var da slet ikke så dårligt, det der. Skulle vi ikke... prøv lige at få lidt farve på her, tænker jeg. Og så skal vi også lige have sværtet kanterne. Jeg har taget tea-dye. Den er helt udmærket. Jo, det er lige her. Jeg tager lige kanterne på den her. Og jeg kører den ikke ned direkte ned, fordi så er det kun kanten, jeg får. Nu lægger jeg den sådan ned, så den tværer på selve kanten, så vi får lidt mere farve ind.
Man kunne selvfølgelig også tage en, der var lidt mørkere. Man kan også lægge den ned sådan her. Og bare køre ind over. Det er selvfølgelig også en god mulighed at gøre det på. Sådan der. Ødelægger puden lidt her. Jeg mærker, men det gør ikke noget. Jeg har lige købt nogle nye puder. Og den her, den er forresten fra Nuvo. Den var med i min månedspakke. Ikke sidste gang, men forrige gang, tror jeg. For Tonic Studio Craft Kit. Der glæder jeg mig også til til det, der kommer nu her. Og jeg har lovet mig selv, at den her gang, der vil jeg lave film med det. Jeg tror, vi bare lige kører stille og roligt hen over det her. Så vi også får det på de her murstensagtige noget her. Sådan så I også kan se, hvad det er, man får, og hvad det kan. Fordi når man får de her dies og stempler, så bliver det kun lavet til kit-palladet. Du kan ikke købe det i butikkerne. Og det er jo det, jeg synes, der er rigtig, rigtig fedt. Men man kan jo godt købe Nuvo Drops og sådan noget. Men til gengæld er du den første, der får de nyeste produkter, der kommer på markedet. Altså får man små prøver eller sådan noget, ikke? Det synes jeg, det er jo super fedt. Prøv at se her, hvor godt det her det bliver. Jeg synes, at jeg mangler noget tekst. Eller et eller andet sort. Det kan vi selvfølgelig prøve. Og vi skal også lige svært den her. Og god aften til jer, der kommer og kigger på her. Det er dejligt at se, at vi er mere end nogle stykker. Det er skønt. Og det er dejligt at se, at I også kan skrive. Det er fra Tonic Studio, der hedder Craft Kit. Det koster imellem 300 og 320. Det kommer an på valutaen, hvad den siger. Men jeg giver som regel 320 cirka. Jo, vi skal også lige have svært dem her. Og det synes jeg er meget billigt. I starten, da jeg fik det, der synes jeg bare, at man fik så mange ting. Og gaver og ekstra ting og hold da op. Men så blev det pludselig meget stort. Og så ved jeg ikke, om de ikke kunne få det til at løbe rundt med alle de her gaver der. Og så er der nogen, der var sure over, at de så ikke kunne se nogle af de der gave-ting, fordi at deres piger, der sad og, eller drenge, mænd, damer, der sad og lavede deres film med de her produkter, de måtte jo ikke vise, hvad den hemmelige gave var jo. Og det blev folk sure over, så kunne de jo ikke se, hvordan man brugte det. Men de hemmelige gaver, det har været sådan noget som en... For eksempel sådan en her. Så jeg tænker bare, hvordan kan man blive sur over det? Men ja, det er der nogen, der bliver. Så Tonic Studio blev enige med sig selv, at det gad de ikke. Så derfor så var der ikke noget, der hed hemmelige gaver eller noget. Så var det bare det, der var i. Men da de gjorde det, så synes jeg også, de skrælde lidt ned på det. Men der er som regel altid 7-9 A4 sider med papir. Og så er der nogle gange blokke med. Og der er nogle gange en børstingpulver. Og noget sværte og nogle farver eller tusser. Eller ja, altså. I kan prøve at kigge på mine film.
med udpakning fra Botanic Studio. Altså, der er en del mange ting, synes jeg alligevel. Nogle af dem er bare sådan lidt skuffet over. Men man kan jo ikke gøre alle mennesker tilpas jo. Eller tilfreds. Sådan er det jo. Jeg prøver lige at fjerne noget af alt det her snaskader her. Så jeg skal gøre det med en vodsovitut måske. Ja, det er inklusive fragten. Så derfor synes jeg, det er bare spildt nok. Smed jeg lige alle blomster ned på gulvet næsten. Så vi lige efter her. Så. Jeg skal lige have blomsterne. Nå, det var ikke blomster. Det var de her sjove nogen her. Dem springer jeg over, tror jeg. Og dem her. Og der er også noget på den anden side. Og dem springer jeg også over, tror jeg. Men dem her vil jeg ikke springe over. De skal bruges. Helt sikkert. Jeg skal lige op og stå lidt her. Ej, se, der er jo lige den her. Den kunne jo godt lige give lidt sort her. Sådan dyt, dyt, dyt. Ej, piger. Uden. Men vi kunne prøve lige at tage kanten her. Og der prøver jeg at tage den så lidt som overhovedet muligt på den anden vej, for at kun få sådan en lille fin sort kant. Jamen, det gør jeg jo så nu. Med at lave kanten. Det sæt, som jeg har vist i dag, det er ikke fra Novo. Eller Tonic Studio. Oh. Det, som det her var fra... De her blomster her, det er fra Picturing the World månedkitte. Og de her blomster her, det er dem, der er fra den der, som jeg viste med den der plastik. Der tog den helt op i hovedet på jer, næsten. Tonic Studio laver noget helt andet. Men gå ind og kig på en af mine film, så kan du se. For eksempel den sidste, den er også, det er også nogle lækre ting, man fik der. Der var lige noget, som jeg undrede mig over. Der stod på papiret, som det skulle være, men det var så noget andet. Men sådan er det, de laver stavefejl, eller slåfejl, eller hvad det hedder, en gang imellem. Det var her. Sådan der. Hvilket papir, jeg har lavet det her på, det er et karton. Det har været en kuvert. Så har jeg bare revet papiret af, og så har jeg lagt papiret ind under her. God aften, Anette, og velkommen til. Det var godt, du også kunne komme og være med her. Nå, nu har vi fået sværtet og gjort det. Så skulle vi ikke lige tage og klister hende på her. Det gør vi. Og min Novolim. Den var der. Den her var også med i en af månedskittene for Tonic Studio. I stort set alt hvad jeg har, der hedder Novo. Det kommer fra Tonic Studios månedspakke.
eller månedspakker. Så. Og så skal jeg også lige vise jer en bog bagefter her, jeg har siddet og arbejdet med. En rigtig fed en, så man kan få samlet alle sine amphora på og alle sådan nogle ting. Nå, skal vi sætte ind de her? Lige midt i, tror jeg. Jeg tror lige, vi tager klædet her. Viskestykket. De trykker ned her. Og det er da dejligt at høre, Annette. Tusind tak for det. Men ellers lige i starten af filmen, Maja, der viser jeg faktisk, hvad det er, jeg bruger. Baggrunden her. Så der kan du altså lige hurtigt kigge, hvis det er. Og så blev vi enige om, at vi skulle have hende her ind i midten her. Ja, vi gjorde ikke. Jeg gjorde. Og et håndtag fra den hvide dør. Det er typisk, nu bruger jeg den her lim i stedet for min limpistol. Jeg havde sagt til mig selv, at jeg skulle bruge min limpistol. Man kan ikke vinde hver gang, vel? Så. Sætter den sådan her. Det var også godt, at vi lige fik spærtet kanterne her, kan jeg se. Så man rigtig kan se kanterne ved det her. Det er så flot. Jeg tror helt klart, at jeg skal have nogle flere af dem her. Det er det ark der. Der kan man også få i en blok fra Mintay. Og den her, den hedder MT-LIF-05. Og det er den her, der er en hvid dør på bagsiden. Jeg ved, man kan få lige en hjemblok. Så. Ja, skal vi lige finde ud af, hvordan vi skal have det her. Jeg mener, vi havde over på den anden side, og så den her. Eller hvad? Jo, det er her. Jeg skal sidde. Vi skal nok bruge det problem på. Sådan der. Og så bagefter, så propper vi lige nogle flere i blomster på. Så tager vi nogle på pakken. Det kan vi lige så godt. Jamen tak. Tak, tak, Maja. Ja, de er nemlig rigtig flotte, de her blomster. Jeg kan rigtig godt lide det. Jeg kan også godt lide, når det er, at man køber et ark, og så tænker man bare, nej, det kan man bare ikke, fordi der sidder den der store, kæmpe blomst. Jamen, så klip blomsten ud af arket, så kan man bruge den, og så kan man bruge resten af arket til et kort, eller mixmedia, rive det i stykker, eller hvad man nu har lyst til. Hov, nu fik jeg ikke sat den her, hvor jeg tænkte, den skulle være. Og sådan her. Jeg tænkte lidt højere op måske. Der. Jeg kan prøve lige at tage den lidt højere op, så I måske bedre kan se farven. Jeg ved ikke sådan her, om det giver lys nok.
Nu kan I se den rigtig fra. Jeg skulle lige kigge med på skærmen. Der er lidt forsinkelser på, kan jeg se. Sådan der. Nå. Jeg vil lige se, om I kan få nogle af de her sjove ting, der ligger herovre også. På. Man kunne eventuelt hænge en pære ned. Nej. En til de her blomster her. Det kunne vi godt sætte der. Sådan der. Kan vi gerne se den rigtige her. Så. Det var sjovt, hvis man lige havde kamera hernede. Fordi hun er jo model. Nej. 50'er. Skal vi lige have en 50'er ind her? Sådan der. Og der er lige en ekstra blomst her. Jeg kan lige tage den der af. Men så er det ellers bare at pynte derud af, hvordan man gerne vil have det. Man kan også putte noget bling bling på. Nu skal jeg også passe på, at der ikke kommer for mange af de her små blomster her. Jeg tror, vi stopper den der. Nu fik jeg godt nok ikke sværtet kanterne. Måske jeg lige kunne gøre sådan her. Oh, jeg satte i dem her først. Undskyld, hvis der er lige for mig med ind i skærmen her. Så kan vi bare lige det her noget svært, bare lige sådan. Det kan jeg ikke, når man bare lige gør det løst. Det går ikke spor. Sådan. Lige præcis, Annette. Og det var også det, jeg var inde på her tidligere, det er, at når man har sådan et stort ark, så tænker man bare, okay, hvordan skal jeg bruge det her? Jeg kan tage et eksempel, for eksempel sådan en her. Den her. Så tænker man, okay, der hænger jo noget hele tiden ned her, og man kommer til at ødelægge noget, hvis det er. Jamen, så kan man jo altså lige klippe rundt her, ned her. Og så kan man jo proppe det på siden her jo for eksempel. Eller man kan tage det her herover og sætte det ned i den anden side her. Og så arbejde ud fra det. Så der er oceaner og måder at gøre det på. Så heldigvis der for det. Nå, skal vi prøve at proppe nogle af de her blomster på. Den her tror jeg faktisk. De ser rigtig sød ud. Og nu skal I også lægge mærke til en ting. Prima Marketing, de har altid sådan en her bagside med. Og de er altså rigtig flotte på kort. Jeg gjorde det jo på et LO på et tidspunkt, hvor jeg lige farvede den lidt. Der prøvede jeg jo på et layout. Det blev rigtig godt. Så husk det, lad være med at smide pakningen ud. Og den der, der sidder bagpå, den kan I altså også bruge. Det har jeg jo lige for eksempel gjort her nu. Det var også Prima Marketing, det der med teksten der.
sådan der. Nå, lad os så se, hvad vi har her. Ud til siden med det her. Der er lidt grønt. Jeg tænker, vi skal have lidt hernede til kameraet her. Sådan der. Hov, den her vej. Det er sådan lidt af en edderkop. Det kan jeg ikke lide. Sådan der. Se, det kan man jo godt, det her. Og jeg synes næsten slet ikke, der skal mere på, altså. Men det er det noget, der ser rigtig sødt ud. Det skal vi også lige have lige med på. Kunne man altid lige prøve en ekstra blomst på, eller et eller andet her, hvis man havde lyst til det. Sådan der. Super. Jamen, man kan lige så godt bruge det, når det er der, og det er bare med. Så tænker jeg, så kan man lige så godt bare bruge det jo. Jeg vil lige have det med det her grønne fnider på her. Bare ned på alle bladene her. Så det ikke falder af. Sådan der. Sådan der. Men det er i hvert fald en rigtig god idé at bruge de ting, som der er med på det, man køber. Ligesom er der noget gennemsigtigt plastik med på noget, jamen så klip det i mindre stykker, og så gem det, så kan man altid lave et checkerkort. Det kan man altid gøre. Jeps, det kan man nemlig, Helle. Og jeg havde også i tankerne om, at vi skulle måske lige prøve at se, om jeg kunne finde dem. Jeg mener, der var noget med til kittet her. Nej. Det var der ikke. Så har jeg i hvert fald lige herovre i min skuffe i hvert fald. Man kunne købe sådan nogle her ved siden af. Jeg tænker, dem kan vi jo godt prøve på. Men læg nu mærke til, at jeg ikke har proppet noget stempel på, ikke også? Jeg er altså ret stolt af mig selv. Det er første gang, tror jeg, at jeg har lavet noget uden stempel. Det vil da slet ikke sidde fast, den der. Vi tager lige noget af det her. Det her det er altså ekstremt godt at bruge som lim, hvis det er, at man skal have noget som noget eller det her for eksempel. Man skal bare huske, at det tager lidt længere tid at tørre. Men så sidder det der altså også. Sådan der. Nå, lad os se. Nogle bling-blinger her. Nu har jeg fået min nål med herover. Jeg bliver nødt til lige at tage min nål, ellers får jeg ødelagt det hele her.
Men den her fra Tim Holst. Jeg vil gerne det her væk. Sådan her. Den kunne vi sætte herop. Det var perfekt altså. Så har vi også en hernede også. Og den var lige stor. Så tager lige den her i stedet for. Der. Og der var også lige en lille en her. Og den her. Kan vi sætte herover. Og så kunne vi jo tage nogle af de store her. Sådan der. Så er der nogle lidt lyserød-agtigt i det. Det passer meget godt til nogle af de her blomster her. Tænker jeg på, at vi kan sætte lidt herop. Så det var en rigtig god idé, det der Helle, med lige at putte noget bling bling på. For det kan jeg jo godt lide. Jeg elsker bling blinger. Sådan der. Tak, Susan. Jeg mistede limen på den. Skal vi lige have den ned igen, på limen og pille af. Sådan der. Så havde vi mere en af de der, der var her. Ej, det bliver lidt tæt nok. Kan vi sætte den her. Sådan der. Skal vi så ikke sætte nogle små nogen derop? Her. Sådan. Og så tror jeg lige, vi skal have noget tekst. Og så bliver jeg nødt til at stemple. Fordi jeg er blevet forelsket i et stempel her for NHH. Og jeg skal lige fortælle med det samme. Der er rigtig gode rabatter inde på NHH's hjemmeside lige nu. Den hedder nhhdesign.dk. Der er blandt andet også den her med. Og mange andre. Så jeg synes helt klart, at I skal gå ind og købe jeres fede stempler derfra. Jeg skal lige have noget karton her, jeg kan stemple på. Jeg har efterhånden en del stempler derfra. Og som nogen siger, det er, at hun er jo kendt for vikingerne. Men nej, det er hun altså ikke. Hun blev faktisk meget, meget kendt på det der med bilerne, hun havde på et tidspunkt. Det blev hun i hvert fald i mine øjne. Men hun har jo rigtig mange forskellige slags ting nu jo. Så ja. Og vi skal have den, der hedder Clear. Den skal vende op af. Det var jeg også lige skulle putte papiret ind. Så gør vi sådan her. Så skriver vi tillykke med dagen. Tag den bare her, så kan vi jo altså bare klippe den ud bagefter. Jo. Der. Så tager vi den her. Kan vi se. Den sætter vi bare hernede. Så vi det bare selv af. Sådan der. Så sætter lige papiret på plads. Nu plejer jeg at tage en hel dag. Og så stemple på.
Ja, det er nemlig blevet rigtig flot. Og tusind tak. Og jeg er da også lidt sådan helt holdt op, at jeg ikke har brugt nogen som helst stempler ud over det her nu, jeg bruger nu. Men der ellers er der ikke noget stempel på. Men det behøver man heller ikke. Og man kan godt bruge noget genbrug. Man kunne også selv have skrevet det her på et stykke papir. Det er jo helt op til en selv jo. Hvordan man gerne vil gøre det. Skal se om det kan have en gang mere. Det skal jeg lige lidt mere. Jeg synes, jeg har så svært ved at få den her til at virke ordentligt. Sådan der. Se lige, hvor flot det er. Og så da jeg ved, at jeg ikke lige har tid til at lige at rense den, så vender jeg den bare om. Så stempler vender opad. Fordi så fedter jeg ikke min bagside til. Og så tager jeg bare det her. Og lige lægger væk. Sådan. Og posen her ligger vi også. Posen her, det er sådan en fra eBay eller sådan noget i den stil. Nå, vi siger lige skål i kaffe her. Men nu har jeg jo også gjort det her i virkelig slowly tempo, må man sige. Så det kan jo altså gøres hurtigere. Nu klikker jeg bare lige ud sådan her. Vi skulle da have lavet noget embossing på jo, så det blev rigtig fint. Nå, ærgerligt. Nu har jeg klippet. Sådan. Og så klipper jeg bare lige rundt i kanten her. Ligesom sådan på den der lille der fine hvide kant der. Fordi jeg har ikke nogen dies det her sæt. Jeg ved faktisk ikke engang om den eksisterer som en die. Det må vi sige til Nadia. Det må hun have lavet. Og dem der kommer og på kursuset her på mandag. De får faktisk en gave fra Nadja. Men det vil jeg ikke røbe nu. Det synes jeg lige, vi skal vente med. Vi siger selvfølgelig tusind tak til Nadja. Så jeg er ikke særlig god til det med de der hvide kanter. Men jeg gør mit bedste. Det gør jeg virkelig. Nej, fredag morgen. Det skulle da i morgen. Hvor er I søde. I får faktisk rigtig, rigtig mange lækre ting, faktisk. Jeg er virkelig glad
og beæret over at og skal præsentere alle de ting for jer, som I får her på mandag. Det er helt vildt. Så mit allerførste kursus. Wow. Det kan kun gå godt. Jeg tror ikke, jeg skal klippe noget i lang tid, når jeg er færdig med det her. Jeg synes jeg godt nok, jeg har klippet meget i dag. Hold da fast. Så bliver det sgu ikke anderledes. Sådan der. Og jeg glæder mig også bare rigtig, rigtig meget, Susan. Kan vi se? Det kan vi jo godt have her, jo. Og den her hernede under. Så tror jeg bare, vi skal have den lidt højere op. Lad mig lige se. Ej, du må ikke være øver over det, Pia. Men ellers så tag en sovepose, og så kom forbi alligevel. Så kan du sove her til tirsdag. Jeg skal lige se, om jeg kan finde noget lille andet, jeg kan lægge noget forhøjning på her. 2 sekunder. Det kan jeg sgu ikke finde. Sådan der. Og nogle puder. Ej, hvor sjovt, Solvej. Så kan vi fejre det sammen. Vores første kursus. Og så det sammen. Lige så her. Bare lige sådan en lille. Det er for noget kattemad. Sådan der. Den ikke være det omme bagpå. Det tror jeg godt. Og så en tynd en. Sådan der. Der sidder den ikke også. Det var da lige det, den gjorde. Så behøver vi måske slet ikke de der puder der. Du er mere end velkommen, piger. Det er i hvert fald 100. Ja, det er I alle sammen, selvfølgelig. I er alle sammen meget velkomne her. Min dør står altid åben for folk. Sådan der. Ja, jeg har solgt jo min silhuette jo. Men jeg har ikke fortrudt. Der har jeg ikke. Jeg havde den jo stående i næsten et helt år, uden at jeg havde brugt den. Jeg har brugt den 2 gange, tror jeg det var. 3 gange måske højst. Men sådan er det jo. Sådan der. Jo, vi skulle have den herop, og den her lige ovenover her. Den sætter vi lige på først, tror jeg. Så er det lige. Det tror jeg. Det kan jeg godt forstå, Annette. Og du er selvfølgelig også hjertelig velkommen til at komme næste gang.
Det er ikke sidste gang, jeg holder kursus i hvert fald. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Sæt den ind over her. Den sidder skævt, kunne jeg lige se. Jeg vil lige have den lidt højere op. Jeg tager lige op her. Nu glemte jeg det igen. Kanterne, Pia. Kanterne. Baggrunden her skal der heller ikke være så hvid. Så vi tager lige resterne fra, fra den her svamp her. Jeg skal lige have sat kanterne på, ellers spiller det de der fokus. Og det går ikke, når det er pinende. Jeg synes, der skal være fokus. Så er vi også ved at være færdige, de damer og herrer, hvis der er nogen. Det er nu sådan en skive. Nå. Vi prøver igen. Sådan. Prøver lige en gang til. Jeg skal lige have limen fra mine fingre, så jeg ikke sætter det på her. Vi prøver lige en gang til. Alt god gang 2. Kan vi give det her op her. Sådan der. Ja. Se, det blev bedre. Meget bedre. Så. Se, så lige her. Så hedder den tillykke med dagen. Så tror jeg ikke, der skal mere på nu. Men så kan man jo skrive en fødselsdagshilsen på bagsiden. Og når nu er Lone bliver 50, og vi har proppet 50 på, så er det da helt klart Lone, der skal have den. Så her er projektet her. Men ikke om I kan rigtig se det. Jamen tusind tak, Susan. Tak, Pia. Tak, Annette. Bare sagde, der er lidt bling bling, og tillykke med dagen, og 50. Nu blev hun ikke 100 år, men 50. Så, og jeg har Lones adresse stadig. Jeg ved ikke, om Lone stadig kigger med. Tusind tak, Lisbeth. Og tusind tak, Solvej. Det er noget af ordentligt kæmpe fødselskort at få, i hvert fald. Jeg er ikke vant til at få sådan et kæmpe et. Men okay, man bliver jo også kun 50 en gang, ikke? Godt, der er lang tid til, jeg bliver det. Hov. Fik vi ikke engang kigge, om der er nogle gode tekster her på, men det er også lige meget. Vi har allerede afsat den her. Tusind tak, Lani. Jamen, så kan det jo være, at jeg er nødt at blive meget bedre til det her, Pia. Så kan det være, at du får også en, der også lyder 50 måske, hvis du er heldig. Nu må vi jo se, om jeg overhovedet laver scrap til den tid. Det vil tiden jo vise. Jeg synes, det er lige, vi har mistet noget af den der sorte farve her. Sådan der, vi skal lige have den sorte farve ind på plads igen her. Sådan der. Så! Slut brudt finale. Så gider jeg hente den lille tyk ikke mere i dag. Den lille tyk, det er mig. Det er godt, at man kan være sådan lidt over sig selv. Jamen, tusind tak, Henriette.
Men de damer og den herre, hvis der er nogen, der er med. Tak fordi I kiggede med. Og husk nu at gå ind og kigge på min YouTube-kanal. Jeg kan lige prøve at linke den her til jer. Jeg kan lige prøve at gå ind og finde min YouTube, så I lige kan få linket med det samme. Og det var jo heller ikke så længe, så er vi jo oppe på de der 250, og så kommer gaven jo. Så så skynd jer endelig ind og blive subscriber eller abonnere på det. Så vi kan give den her fede gave. Der er jo rigtig mange ting. Og filmen kan I finde derinde. Jeg kan ikke huske, hvornår det var, jeg lavede den. Men det er den sidste af dem, der hedder giveaway i hvert fald. I skal kigge på, og I skal lige gå ind og skrive en lille kommentar. For går man ikke ind og skriver en kommentar i feltet, så deltager man ikke i konkurrencen. Ej, jeg skal lige have lyset ned her. Og ja, lige inden I smutter her. Jeg skal også lige vise den her bog her, som vi snakker om til at starte med. Jeg selv har lavet her. Den ser sådan her ud. Jeg var jo lidt træt af, at man havde papir alle vejen. Så se her. Jeg har taget nogle plastiklommer og limet ind på nogle papirer. Og så har jeg puttet alle de her dimser ned i. Og noget, der ikke er helt færdigt. Og noget, der er færdigt og ikke er færdigt. Og ja, her kommer der en masse frimærker. Der er lidt af hvert her i. Men jeg skal nok vise, hvordan jeg har lavet dem. På et andet tidspunkt. Det bliver i hvert fald ikke i dag. For jeg kan ikke mere. Sådan der. Så. Men når man kommer her, så er man hjertelig velkommen til at gå og pille, rode og rave på alle de ting, der jeg har lavet. Men nu vil jeg stoppe for i dag. Men kan I have en rigtig, rigtig fortsat dejlig aften, og hvis er I stadig holder ferie, så dejlig ferie til jer. Nu skal jeg lige have min skammel over, så jeg kan slukke for mit kamera. Jeg er ikke så høj jo. Så. Og tak fordi I kiggede med. Det har været rigtig hyggeligt. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se jer her på mandag. Til jer, der er online her, som I kan se. Eller som der skal med på mit kursus, hedder det. Så ja, vi ses, Susan. Og tak for i aften, alle sammen. Og god weekend også til dig, Annette. Og god weekend til jer alle sammen. Vi ses derude, og pas på hinanden og på jer selv. Hej hej!